Dette er en øvelse i mindful bevægelse, hvor du liggende på en måtte eller et tæppe træner blid yoga. Læg dig godt til rette på din måtte. Hav opmærksomheden på din vejrtrækning, der hvor du mærker den bedst, måske i maven. Mærk, hvordan maven hæver og sænker sig i takt med dit åndedræt. Registrer der, hvor kroppen er i kontakt med måtten, dine hæle, dine underben, dine baller, skuldrene og armene og hovedet. Vi skal nu træne forskellige stræk, og det er vigtigt, at du ved hver eneste øvelse respekterer din krops grænser. Hvis der er øvelser, du ikke kan lave eller som er ubehagelige, springer du dem over og venter bare på næste øvelse. Det vi forsøger at træne, det er, at vi har vores opmærksomhed på øvelsen sammen med åndedrættet. Den stilling, du ligger i nu, kalder vi grundstillingen. Og fra grundstillingen skal du nu strække dine arme op over hovedet. Så du ligger fladt på måtten og strækker dig så langt du kan. Du kan strække venstre arm op og højre arm op og tæerne og blive så langt du kan. Du kan registrere fornemmelsen af det her stræk i din krop. Hvad sanser du lige nu? Og du kan bruge din vejrtrækning sammen med strækket. Og når det føles okay, kan du langsomt føre armene op over hovedet og tilbage i grundstillingen. Og du kan mærke fornemmelserne i din krop lige nu efter det her stræk. Vi skal nu lave en øvelse, et bækkenkip, og du skal føre knæene op mod ballerne og løfte fødderne. Føre fødderne op mod ballerne og løfte knæene op i luften. Eller knæene peger op i luften. Og så skal vi lave den øvelse, man kan kalde et bækkenkip, hvor vi kommer til at sveje i lænden. At du kipper bækkenet nedad, og lænden svejer, så der kommer en bue med luft under din lænd. Så kan du langsomt rulle med bækkenet, så lænden bliver presset ned i underlaget. Og du kan gøre bevægelsen nogle gange i dit eget tempo. Gerne prøve at gøre det i takt med dit åndedræt.
Så når du løfter lænden op og bækkenet ned, tager du luften ind, og når du kører lænden ned mod underlaget, puster du luften ud. Så du svejer i lænden og presser lænden ned mod gulvet. Og så vil jeg gerne invitere dig til at trække begge knæ op mod brystkassen, så du ligger som en lille kugle, og du kan tage armene rundt om knæene og forsigtigt presse dem ned mod brystkassen. Og kun som det føles behageligt for dig. Du kan ligge som en lille kugle og måske sveje lidt fra side til side og blidt massere din lænd. Og du kan bruge din vejrtrækning så kan du give slip på højre ben, så højre ben kommer ned og ligge fladt på jorden igen, men venstre ben bliver op på din mave, og du kan lade armene fange venstre knæ, så du blidt presser venstre knæ ned mod din brystkasse. Så du har bøjet venstre knæ op over brystkassen, og højre ben er strakt ned langs gulvet. Og have opmærksomheden på strækket i venstre ben, samtidig med at du bruger din vejrtrækning. Så kan du langsomt strække venstre ben ud, så du ligger fladt i grundstillingen, og begge ben er strakt, og armene ligger ned langs siden af kroppen. Du kan prøve at registrere, om der er nogen forskel på venstre og højre side. Hvad kan du mærke i din krop efter det her stræk? Så kan du føre højre knæ op over brystkassen og tage fat med begge arme omkring knæet og forsigtigt presse højre knæ ned mod brystkassen, mens venstre ben er strakt. Du kan bruge din vejrtrækning i strækket, og måske hver gang du puster ud, prøve at presse højre ben lidt længere ned mod brystkassen, men kun som det føles okay for dig. Og så kan du meget langsomt på en udånding føre højre ben tilbage mod underlaget, så du igen kommer tilbage og ligger i grundstillingen med begge ben strakt og armene ned langs kroppen. Og mærk fornemmelserne i din krop, når benet bliver grebet af underlaget, og den fornemmelse, der er i din krop her efter strækket. Du skal nu om at stå på alle fire. Så du skal langsomt rulle rundt, så du står på dine knæ og på dine håndflader. Og hvis det er en stilling, der er svær for dig, så gør den som det bedste er muligt for dig. Måske skal du have nogle puder ind under knæene, eller du skal
knyt hænderne, så du mere står på håndledene. Vi skal lave det, man kan kalde katte- og ko-stræk i ryggen. Så stil dig på alle fire og svej i ryggen. Svej ryggen ned, så maven kommer ned mod gulvet som en ko, og ryggen hænger. Og bevæg ryggen opad, så du kommer op og strække ryggen som en kat. Og stræk ryggen, og måske kan du mærke alle rygvirvlerne og skuldrene. Og du kan puste ud og komme ned i et lændesvej. Og stå skiftevis og stræk og svej ryggen i dit eget tempo. Og gerne lad den følges ad med din vejrtrækning. Så du puster ud, når du svejer nedad. Og trækker vejret ind, når du strækker op. Og du må gerne gøre bevægelsen så langsomt, så du har fornemmelsen, at du næsten kan mærke rygvirvel for rygvirvel, der stille og roligt rykker sig frem og tilbage i den her bevægelse. Og når det føles okay, kan du stoppe bevægelsen og stå et øjeblik og lægge dig op tilbage til grundstillingen. Læg dig fladt på ryggen på måtten. Og læg og mærk fornemmelserne i kroppen efter den her fornemmelse. Hvad kan du mærke? Måske kan du mærke hjertet banker lidt, eller du har fået lidt farve i kinderne af at bevæge dig. Og fra grundstillingen skal du nu tage armene op over hovedet. Og du skal tage fødderne op mod ballerne, så knæene kommer op i luften. Du skal ligge i den stilling, vi kalder en halv bro. Og så skal du presse fødderne i gulvet og trykke ballerne og lårene op i luften. Så skulderbladene og armene op over hovedet, og fødderne er de punkter, der rører gulvet, og resten, bækkenet og lårene, er op mod luften. Og du bruger musklerne i lårene til at holde kroppen oppe. Og prøv at se, om du kan tage en dyb indånding og fylde maven med luft og puste ud, mens du står i stillingen. Og du holder kun stillingen, så længe det er okay for dig. Måske har du brug for lige forsigtigt at føre lænden og ballerne tilbage i underlaget igen. Og når du er klar, kan du eventuelt løfte lænden op igen og gå ind i strækket igen. Og bruge vejrtrækningen, mens du står i strækket. Så kan du komme tilbage til grundstillingen langsomt, og mens du er opmærksom på dine bevægelser. Så kan du igen rejse knæene op mod loftet og have fødderne i gulvet op mod ballerne. Og så kan du flette fingrene og lægge dem om bag nakken. Og vi skal nu lave et vrid på tværs af kroppen. Så du skal rulle knæene ud mod venstre og med ansigtet kig over mod højre albue. Så du får et stræk hen over kroppen. Knæene peger ud mod venstre side, og hovedet kigger over mod højre. Og måske strammer det rigtig meget på tværs hen over brystkassen. Og du kan prøve at bruge vejrtrækningen til at være, hvis der er noget, der er ubehageligt. Prøve at bruge vejrtrækningen til at
Træk vejret ind i strækket. Og hold det så længe det er okay for dig. Det er ikke nogen konkurrence. Det er stræk, vi udfører samtidig med vores åndedræt og vores opmærksomhed, og vi registrerer de fornemmelser, der er i vores krop, mens vi udfører strækkene. Og når det føles okay, det kan være, at du lige skal spænde op i maven, så løfter du knæene op og ruller dem over på den anden side, på højre side, knæene ud mod højre, og tager ansigtet og kigger over mod venstre albue. Og mærker strækket nu på modsatte side hen over siden af kroppen, fra knæet og op mod albuen. Og træk vejret ind i strækket. Så skal du langsomt tilbage til grundstillingen. Læg dig fladt på ryggen med armene ned langs kroppen. Hvad registrerer du i din krop lige nu? Din vejrtrækning, maven der hæver og sænker sig. Du skal nu igen have knæene op mod loftet og fødderne op mod ballerne. Og så skal vi strække først venstre ben, så højre ben bliver i gulvet. Og venstre ben strækker op i luften, så langt som det er okay for dig. Husk, det er ikke nogen konkurrence, det er dig, der udfører et blidt stræk, mens du har din opmærksomhed i strækket, og du bruger din vejrtrækning. Stræk venstre ben op mod loftet. Og du kan lave en cirkel med venstre fod, så du får bevæget dit ankelled først den ene vej, og så den anden vej. Du kan måske forestille sig, at du bruger storetåen som en pensel. Du kan begynde at flekse i fodledet, hvor du sådan vipper op og ned med tæerne i venstre fod, mens benet er op mod loftet. Og så skal du langsomt, meget langsomt, gerne flere vejrtrækninger, skal du føre venstre ben tilbage mod underlaget. Og have din opmærksomhed mod de fornemmelser, der kommer, når venstre ben bliver grebet af underlaget. Have opmærksomheden omkring de fysiske fornemmelser, der kommer i benet, når det bliver grebet af gulvet og igen ligger afslappet. Og du kan lægge højre ben ned, så du igen ligger helt tilbage i grundstillingen. Og mærk fornemmelserne i kroppen efter det her stræk. Og så kan du igen bøje begge knæ op og have fødderne i gulvet og langsomt strække højre ben op mod loftet. Og kun til lige præcis der, hvor det er okay for dig. Hvis du spænder i kæben eller i skuldrene eller noget andet sted i kroppen, så er du måske kommet for langt op. Men stræk benet op mod loftet og begynd at lave nogle cirkler i ankelleddet. Først den ene vej, og så den anden vej. Og du kan flekse med fodleddet, vippe tæerne op og ned. Og du kan langsomt på flere vejrtrækninger føre benet tilbage fladt mod gulvet og registrere den fornemmelse, der kommer i benet, når benet bliver grebet af gulvet. Og læg venstre ben fladt ned og kom tilbage i grundstillingen.
kan registrere hele din krop efter de stræk, du har været igennem. Ha' din opmærksomhed på din vejrtrækning, din mave, der hæver og sænker sig, og fornemmelserne gennem din krop, som du lige har blivet udspændt. Fornemmelserne i hovedet, i skuldrene, i armene, i overkroppen, i ballerne, i lårene og i underbenene og i hælene. Din krop lige nu, som den ligger her på den her måtte.